I indkomstopgørelsen er det første, der skal føres på, lønindkomsten. Hvis man får stillet en fri telefon til rådighed af sin arbejdsgiver, så skal det også skrives på. Beløbet det er 2700. Det er et fast beløb, så hvis man har fri telefon, så skal der altså stå 2700 i det her felt. Hvis man har nogle personalegoder, legater eller osv., så skal det stå i det næste felt. Det er ingenting i det her tilfælde. Så lægger vi tallene sammen og får et beregningsgrundlag. Af det her beregningsgrundlag, der skal det regnes AM-bidrag. Man betaler 8% i AM-bidrag. Får man udbetalt nogle sociale ydelser, f.eks. folkepension eller SU, så skal det skrives på i det næste felt. Eller hvis man får udbetalt ratepensioner fra en pensionsordning. I det her tilfælde får han ikke noget udbetalt. Indbetaler man på en privattegnet ratepension, så kan man få lov til at trække det beløb fra i skat. Dog maks 52.400. Det er det beløb, den her person han indbetaler. På samme måde kan man trække indbetalinger på en privat livrente fra i skat. Her er der dog ikke noget maksimum på. Han indbetaler 20.000 kroner. Så kan vi regne os frem til, hvad den personlige indkomst den bliver. Det næste vi skal, det er, at vi skal regne nettokapitalinkomsten ud, og nettokapitalinkomsten, det er en sideberegning. Nettokapitalinkomsten, den udgøres af den positive kapitalindkomst. Her er det renteindtægter. Han får i det her tilfælde 46.000 for renteindtægter. Derudover er det renteindtægter fra obligationer eller pantebrev. Her har han 10.000 i. Og det kan også være lejeindtægter eller anden kapitalindkomst. I alt en positiv kapitalindkomst på 56.000. Derfor så trækker vi renteudgifter. Han betaler 2.600 i renteudgifter til hans pengeinstitut. Og der kan selvfølgelig også være andre former for renteudgifter. I alt 2.600. Det betyder, at samlet set så bliver der en nettokapitalinkomst på 53.400. Det beløb, det skriver vi over i indkomstopgørelsen, og dernæst så skal vi have regnet de ligningsmæssige fradrag ud, og det ligningsmæssige fradrag, det er også en sideberegning. Det første vi skal regne ud, det er et beskæftigelsesfradrag, som man får, hvis man er i beskæftigelse. Beskæftigelsesfradrag, det beregnes af vores beregningsgrundlag her på de 662.700 minus det beløb, der er indbetalt på privattegnet ratepension, og minus det beløb, der er indbetalt til privat livrente. Det beløb, der tager vi så 8,3%, og I kan se, at jeg har lavet her en mellemregning. Man kan nemlig maksimum få et beskæftigelsesfradrag på 28.000, og i det her tilfælde kan I godt se, at det giver langt mere end 28.000. Derfor bliver hans beskæftigelsesfradrag på det maksimale, altså 28.000. Så skal vi have regnet kørselsfradrag ud, og kørselsfradrag, det er også en sideberegning, som vi regner ud. Vi skal først have styr på, hvor mange dage vedkommende arbejder. Det er altså det konkrete antal arbejdsdage. Hvis man ikke ved andet, så er et normalt arbejdsår består det af 216 arbejdsdage. Ham her, han kører 70 km til arbejde, det vil sige, at han hver dag kører 140 km. De første 24 km, dem får man ikke noget for, så i det her tilfælde giver det selvfølgelig 0. De kilometer, man kører mellem 25 og 120 km, der får man 1,99 kroner per kilometer. I det her tilfælde altså 96 km af 1,99 kroner.
og kører man over 120 km, jamen så får man 1 krone for de kilometer, man kører over 120. I det her tilfælde er det 20 km. Så er vi klar til at regne ud, hvor meget man samlet set får i kørselsfradrag per dag, og gange det op med antal arbejdsdage. Det her beløb, det fører vi ind i vores ligningsmæssige fradrag under kørselsfradrag. Man kan få lov, hvis man indbetaler på et fagligt kontingent, kan man få lov til at trække det fra. Der er dog et maksimum på 6.000 kroner. Han indbetaler 3.500. Indbetaler man til arbejdsløshedsforsikringen, eller betaler man også til efterlønsordningen, så kan man også få lov til at trække det fra, herunder ligningsmæssige fradrag. Og her er der ikke noget maksimum på. Betaler man børnebidrag til børn, man ikke bor sammen med, kan man også få lov til at trække det fra. Der er nogle regler for, hvad man kan få lov til at trække fra, og der kan også være nogle andre ligningsmæssige fradrag. I alt får vi de ligningsmæssige fradrag, som vi så fører ind i vores indkomstopgørelse. Og til sidst kan vi så regne ud, hvor meget den skattepligtige indkomst den bliver. Og så er vi færdige med indkomstopgørelsen og klar til at gå videre med skatteberegningen. I skatteberegningen der starter vi med at regne sundhedsbidrag, kommune og kirkeskat ud. Vores udgangspunkt det er vores skattepligtige indkomst, som vi henter oppe i vores indkomstopgørelse. Derfor trækker vi et personfradrag, som er et fast beløb på 44.000. Og så får vi et beregningsgrundlag. Afhængig af hvilken kommune man bor i, og om man er medlem af folkekirken, jamen så betaler man et forskelligt procent i sundhedsbidrag, kommune og kirkeskat. I det her tilfælde giver det samlet en skatteprocent på 29,38 af vores beregningsgrundlag, og det giver 134.942. Den næste skat, vi skal have regnet ud, det er vores bundskat. Her er udgangspunktet vores personlige indkomst, som vi igen henter over fra indkomstopgørelsen. Har man en positiv nettokapitalindkomst, så skal den lægges til, men kun hvis den er positiv. Og det ser vi oppe i vores indkomstopgørelse, og her kan vi se, at i vores tilfælde så var nettokapitalindkomsten, så var det faktisk et positivt tal. Har man flere renteudgifter, end man har renteindtægter, ja, så vil det være et negativt tal, og så skal der ikke stå noget hernede under bundskatten. Men her er det altså positivt, og derfor skal det lægges til. Igen kan man få lov til at fratrække personfradraget på de 44.000, og så får vi et beregningsgrundlag. Og bundskatten, den hedder 9,08%. Det er et fast procentsats, som vi tager af vores beregningsgrundlag. Den næste skat, vi skal se på, det er topskatten. Her starter vi igen med den personlige indkomst. Og så har vi et bundfradrag i topskatten. Det hedder fast 467.300. Så får vi et beregningsgrundlag for så vidt angår den personlige indkomst. Har man positiv nettokapitalindkomst over et bundfradrag på 41.900, jamen så skal man betale topskat af det beløb. Og vi så oppe i vores indkomstopgørelse, at nettokapitalindkomsten er 53.400, det vil sige, det er over bundfradraget på de 41.900. Det vil sige, det beløb, der overstiger, det skriver vi på her. Og så får vi et beregningsgrundlag, som gælder for nettokapitalindkomsten. Vi starter med den personlige indkomst, som vi har i den her kolonne. Topskatteprocenten, den er som udgangspunkt 15%. Og vi har en samlet skatteprocent. Her er det skatteprocenten for kommuneskatteprocenten, det er sundhedsbidrag, det er bundskatteprocenten, og det er topskatteprocenten, som vi lægger sammen, som tilsammen giver 52,48. Der er imidlertid et skatteloft, som hedder 51,95. Det vil sige, overstiger den samlede skatteprocent skatteloftet,
jamen så skal der foretages et nedslag i topskatteprocenten. I det her tilfælde 0,53, og det vil sige, at vi får en topskatteprocent på 14,47. Det tager vi af vores beregningsgrundlag heroppe i den personlige indkomst, beregningsgrundlag for personlig indkomst. Det næste beregningsgrundlag, det var jo fra vores nettokapitalinkomst. Her har vi sådan set samme udregning for skatteprocenten, som vi havde for personlig indkomst. Udgangspunktet er 15. Den samlede skatteprocent er præcis den samme, men her er skatteloftet ikke 51,95, men kun 42. Det vil sige, at vores nedslag bliver væsentligt større, og dermed bliver vores topskatteprocent også væsentligt mindre. Så 4,52% af vores beregningsgrundlag, det giver 520 kroner. I alt giver det en topskat på 10.600. Så kan vi regne den samlede indkomstskat ud. Har man en mindre indkomst, ja, så er der mulighed for, at man kan få en grøn check. Det er dog et ubetydeligt beløb. Det kan maks være 950 kroner om året. Vi vil ikke her komme nærmere ind på, hvordan man regner det ud. Der kan også være tale om, at man skal betale ejendomsværdiskat. Det er en sideberegning, og det samme gælder aktieindkomsten. Har man en negativ nettokapitalinkomst, jamen så kan man få et nedslag. Man kan få 5% af den negative nettokapitalinkomst. Dog kan man maks få 5% af 50.000 kroner. Vi så tidligere, at ham her han har en positiv nettokapitalinkomst, derfor kan han ikke få noget nedslag. Skatten bliver så i alt 195.000. Dertil så lægger vi det AM-bidrag, som vi regnede ud oppe i vores indkomstopgørelse. Og så har vi i alt skat og AM-bidrag, det vil sige, det er samlet det beløb, ham her han skal betale i skat. De fleste de vil være interesseret i at få at vide, hvor meget deres disponible indkomst bliver per måned, så det vil vi lige regne ud her til sidst. Udgangspunktet, det finder vi oppe i vores personlige indkomst. Det er vores lønindkomst. Det er ikke værdien af fri telefon, fordi den får man jo ikke udbetalt i kroner og øre, så den tager vi ikke med. Det er udbetalt sociale ydelser. Hvis der står noget her, så skal vi også have det med. De to tal, dem lægger vi sammen og fratrækker vores i alt skat og AM-bidrag, og det dividerer vi med 12, og så får vi, hvad den disponible indkomst bliver per måned.